Jeg er mega stolt af at være i lære som mekaniker. Det er det bedste, jeg ved. Det er det, jeg ser allermest frem til hver dag. Vi lærer at fejlsøge på så mange forskellige ting og systemer, så derfor der kan du kan fortsætte som mekaniker, eller du kan lave rigtig mange andre ting. Der er mange jobs, hvor du skal bruge folk, der kan fejlsøge på det punkt, vi kan. Jeg tager automekaniker, fordi at jeg gerne vil læse til autoteknolog. Og som autoteknolog så får jeg en meget mere specifik viden inden for optimering af biler. For eksempel tuning eller forbedring af aerodynamik. Der er nogle dage, der er den samme. Vi laver altid noget forskelligt, og det er på alle forskellige slags biler, vi gør det. Når du er færdig på et frit værksted som lærling, så har du haft fingrene i mange forskellige bilmærker, og du kan dermed passe ind på rigtig mange forskellige værksteder, fordi du har set lidt af hvert. Jeg tænker, at en god blanding af praktik og skole, det er den rigtige vej frem, så man ikke læser det hele i bøgerne. Jeg er da stolt af at kunne kalde mig selv mekaniker og kunne få de her kompetencer, som der måske mange andre, der ikke har.